være rigtig smart at være 4 mod 2 par. Ja. Så hvis vi kunne samle en alliance på 4, så de to, fordi så er der 2 hold, der allerede ryger. Mm. Ja. De virker meget oprigtige og som nogle rigtig søde, dejlige kristne mennesker. Hvad er det, man siger? Præsten lyver aldrig. Eller noget.